Kolde har på egen krop oplevet, hvad det vil sige ikke at kunne hitte ud af mobilers, så han er begejstret over at kunne hjælpe andre i samme situation. Der! Det er sådan en rigtig lille tryllestav. Ja. Har ved, hvad han snakker om? Houdini der. Det har træbanen med Bluetooth og polyfoniske ringtoner. Og så kan den også spille dig. I farver? Helt regnbuen. Skal vi lige se, hvor den ender? Og smil til mobilen. Så er der gode vibrationer. Så må finpolden jo hellere få et svar fra den anden ende. Total i orden service. Nå. Den har også vist nummer. Kom ind i Sonofon-butikken og lad os hjælpe dig med de avancerede mobiltelefoner. Med Sonofon til Billers får du mere ud af mobilers. Ja, så er det måske stjerner over Bethlehem, hva'?